I can look more official now. bare dem her. Okay. I've got my glasses Hernede on. er det. See there? Look at the smart, look at the... Så er vi færdige for i dag. Er I færdige for i dag? Okay. Hvad har I lavet? Druk kaffe og... Kaffe. Ja. Steve, han er en rød hulk. Der er lige ordentligt det hele nu. Så det er helt perfekt. Er der kommet nogle termoder i? Ej, vi har skiftet. Hvor mange ruder har vi skiftet i dag? Jeg tror, vi har skiftet en 7 7 ruder eller sådan noget. Okay. ruder der. Så har vi færdiggjort stilladset. Ja. Og så har vi pillet den gamle tagrende ned. Ja. Og så har I fået eksperthjælp fra England. Er det sådan der? Og der er lige blevet fløjet expert from England. Yes. Flight in here, Yeah, I'm a 2 scaffolder. o'clock. I'm a Scaffolding check-up. And he says it's very professional. Yes. Okay. Perfect. So, It's the sounds best. good. Perfect. Oh, it's got a scaff tag on here. This is very important. You've got to always have these. Ja. Og det er bare super.